Først deler DNA'et sig i to. Så kommer meddeler-RNA ind og aflæser DNA-strengen, hvorefter den laver en kopi af DNA'et. Meddeler-RNA bevæger sig ud af cellekernen. Så hæfter meddeler-RNA sig fast på et ribosom. Så kommer transport-RNA med de modsatte baser og en aminosyre. Transport-RNA bliver ved med at komme med de modsatte baser, indtil alle aminosyrerne er overførte. Nu er alle aminosyrerne overført, og proteinet er færdigt. Proteinets form er vigtigt for, hvilket slags protein det bliver.